control. Okay, nu har jeg lige fundet en ny challenge til mig selv her, hvor jeg skal prøve at flyve ind i vores tagvindue. Meget lille rum det her. Og så bliver jeg åbnet helt op her. Og så ser vi, at jeg kan flyve ind her. Okay, det er lidt spændende her, Silje. Jeg er lidt nervøs. Nu skal jeg se, om jeg kan flyve ud. Ind ad tagvinduet ovenpå, ind ad trappen her. Shit! Det var vildt det der. Jeg synes, det kunne være super spændende at prøve at lave en video af et idrætscenter. Så hvis du synes, det kunne være interessant, så ring eller skriv endelig. Hej!